Vi er der med Sydney. Også? Jo, men altså, jeg ved sgu ikke lige, hvad synes du, vi skal sådan sige om Sydney? Altså, han er jo bare Sydney, altså. Ja. Men altså, der er jo også nogle gode ting ved ham, sådan. Ja. Han er jo altid med på at have det sjovt, altså. Ja. Selvom man eller ikke altid er lige sjov. Men, Og så var der også dengang, han ville score helt der. Ikke også? altså jo, man kan jo ikke sige, at han kun har gode sider. Nej. Han har jo også nogle dårlige, altså, som Ja. den der gang, altså, hvor han ville score sådan en pige. Og så han tager i byen. Altså, det var jo ikke lige det fedeste. Sådan, det var sådan lidt... Han gik rigtig i byen og synes, han så lækker ud og sådan noget, men han var sådan smurt ind i det der brune creme der. Ja. Og altså, ikke engang jeg, jeg er sgu da bryster, mand, men altså, jeg er sgu da nær så feminin, altså, det er fandme ulykke. Det kan han sgu ikke score på. Nej. Altså, Ja, det var pigerne, de bliver jo også smurt helt ind, altså, de kan jo slet ikke, altså, det kan de jo ikke tænde på, vel? Men altså, hvis I skal gå på date med Sydney, altså, så skal I sgu være klar til at blive budt hjem på sådan en færdigret, altså, det er sgu, hvad han kan servere i et køkken. Og altså, så skal du sgu også være klar til at kysse på sådan en mund, der altid lugter af kuldshaker. Ja. Altså, det er sådan en sur, du ved, sådan en sød, sur lugt, altså. Så det skal man også være klar på. Og man skal også være klar på, at man godt kan blive lidt brun herude i kanterne, hvis man kysser lidt for meget med ham. Ja. Hvilket jeg også har hørt, at han er dårlig til. Men altså, så skal du tage på date med Sydney.